way. Okay. Am I alone in the pit? Damn pit. Top Det er helt vildt. Fuck, det var en intens smid, det der. Erik, der kommer en mere! Du er chikale. Nej! Hvor? Nice. We don't care, shit. It's okay. Jeg vil jo fucking nej, jeg... Oh my god! Det er jo det, der siger, man! Wow!